Vi er stadig i foråret 2019, i en tid før corona, 4K og 16:9 format på GoPro, og følger Viborg Touring MC på deres tur til den militære base, som de ankom til i forrige afsnit. Wheels grind on gravel, a soft mist hangs low, April skies weep, the fields start to grow. Crows scream above, black wings spread wide. Det var meningen, at jeg tænkte, at vi skulle holde herude et eller andet sted. Indtil at jeg fandt ud af, at jeg læste i skilt der, at man må ikke slet ikke parkere. Der blev kørt ud fra før. Den lige efter lufthavn, det var der svendt op til skydebanen. Så kom man op til en parallel. En vej, der kører parallelt med hovedvejen derude. Det er den, der kommer ud. Den vej her, den går jo helt op til hovedindgangen, gør den ikke? Op ved... Ja. Ja, der er så bor det mellem, så vi ikke kører der. Ja, for jeg kan huske, at det var den gang, hvor der var det der flyveshow. Ja, det blev lidt den her vej ind. Ja, der blev vi ledt ind helt op ved Karup. By deroppe. Og så kørte vi hele vejen ned her, og rundt her, og den vej på. Så var det lukket af her, nemlig. Det her var lukket af. Og der kørte vi, der var kø hele vejen ud og ned til pladsen. Hele vejen rundt her, og hele vejen ned og ud, og der var kø helt ud til Kartoffelcentral. Kan jeg huske. VH Portservice. Nej, det kører til bare lige ud, så når vi drejer fra på et tidspunkt. Så der ved vejen den lige. Den går op til noget, der hedder den gamle jægerbane, som er sådan en rigtig gammel beton. Startbane for jægerfly. Tilbage fra fly. Som er bare fuldstændig introduceret. Men det er egentlig brugt til, for den kan vi komme til. Der er jo lige sådan noget ræs der med de unge mennesker. Det er det også. Nå, det er også herude. Jeg tror faktisk, det er oppe på enden af vejen op, fordi nu sad jeg lige og kiggede på luften. Der er i hvert fald nogen, der har lavet nogle donuts op på vejen. Okay. Der er sådan en plads deroppe på det. Der skulle lidt se, der tons rundt herude sådan et sted. Det er det også. Og det var også herude, de gerne ville have haft det der 402 meter. Men det måtte de jo ikke. Fordi de kunne ikke finde nogen steder at parkere alle biler. Det er altså også med det. Ja. Men det er jo så et spørgsmål om gid fra kommunen. Jo, men lav det der til 402 meter. Det er vel lige præcis det, de har bane helt derude. Ja, men så tager I en weekend, hvor de ikke skal bruge lortet. Og det er ikke det vejen. Jeg ved, om de kan få de der plads til det ikke bedst.
altså gas, så er jeg lige glad med, at de kan riste.
fortæller Claus så videre omkring flyvestationens historie og om det tilhørende museum. Så skal vi da over se det derovre en gang. Og Claus fortsætter sin historiefortælling om dette spændende sted. Yes. Ja. Tak for pålæg. Tak for kage og rundstykker.